Yes, så er min computer låst igen for nummer 1000 gange her. Ser den sådan der, det er altså et lidt dårligt tidspunkt. Fordi jeg er ved at uploade 65 GB gamevideo. Jeg er ved at installe min Epic Games, jeg er ved at installere Elite Dangerous. Jeg er ved at se TV-avisen. Jeg var ved at se Netflix, så kan man bare gøre sådan der, pjups. Så kan man bare gøre sådan der. Det er altså sket 1000 gange, så det er så rimelig træt af. Nej, jeg havde det der problem for få måneder siden, at mit C-drev blev langsomt fuld. Jeg var ved at blive helt fuldt og kvæle computeren her. Så fik jeg en idé og simpelthen opgradere til Windows 11. Inden min computer ville kvæle sig selv, fordi der var simpelthen ikke plads på C-drevet til sidst. Der blev mindre og mindre plads, og jeg afinstallerede alle programmer. Så fik jeg i sidste øjeblik installeret Windows 11, så var der meget lidt plads. Og så fik jeg lov til at slette hele den gamle backup af Windows 10. Så er der over 100 GB plads på C-drevet nu. Så jeg installerede den der Epic Games. Epic Games launcher. Der hvor Fortnite, de unge spiller Fortnite gratis og sådan noget. Fordi der får jeg gratis spil. Den har jeg så installeret her. Den har jeg så fået de der gratis spil på den her. Nej, det er den der Epic Games launcher. Men der er nogen, den er kraftig af den computer. Så den kunne åbenbart så kun installeres på C-drevet. Og men jeg er ved at installere det der Elite Dangerous på D-drevet. Så. Og jeg er ved at se TV-avisen også nu. Om det var den der børnefamilie, der deres gasregning afsted fra 32.000 om året til 120.000. Nej, Epic Games, det er den der. Epic Games og den her game launcher, hvor man har sit spilbibliotek der. Her, der har jeg den der. Det der, jeg får alle de der gratis spil her. Den har jeg installeret på den der nu. Så, men jeg må så hellere gøre en ting ad gangen nu med at få installeret det der. Dangerous. Sidst jeg startede, så kunne den vist det slet ikke starte. Man skal lige have slet. Det var så 59% færdig. 65 GB, det er sådan rimelig ærgerligt. Så har jeg mine to Netflix videoer, det er så den her. Jeg lover så Netflix, jeg tænkte på at installere den der Epic Games. Fordi så kan jeg lægge, jeg kan lige lægge og tage de der gratis spil, mens jeg lægger min seng. Kan jeg lige åbne den? Så jeg tror ikke, det var det program. Man kunne så ikke lægge den på mit D-drev. Jeg har mit C-drev og det der SSD-drev. Det var så det, der blev. Skal lige have den på min playlist. 1920, 719 og 720. Jeg skal lige lave folderen til den her. Vi skal det så video 9960. Min 4,5 og gamle Asus.
tusind gange. Min 4,5 år gamle Asus. Min 4,5 år gamle Asus ROG Gamer Laptop PC låst for nummer 1000 gange. Det kalder vi bare video. Så jeg må hellere gøre en ting ad gangen. Jeg må lige gøre det der færdigt med det der Epic Games. Nej, jeg tænkte på lige at forsøge at installere den der Elite Dangerous spil, jeg var i gang med, om jeg kunne få den til at køre igen. Men jeg fik prøvet at starte den for noget tid siden. Men der er kommet mange andre. Der er også en gammel Doom, og der er masser af småspil. Nogle kan måske køre sådan okay. Jeg må prøve, om jeg kan få noget til at virke. Det kunne da godt være, at jeg kunne være heldig at finde et nyt spil. Jeg synes, det kunne være sjovt at spille nogle dage eller et par uger. Der er også den der Dungeons 3. Den har jeg på min Steam også, men jeg har normalt. Jeg har alle min spilsamling på Steam. Dem jeg køber. De der Epic Games, det er dem, jeg har gratis. Jeg har noget har jeg kørt. Jeg købte en lille smule. Jeg købte det der PC Building Simulator. Købte jeg noget add-on til. Så. Nu klokken 7. Jeg vil uploade den her.